og 5 fejl i omspringningen her. En fejl for overskridelse af fejlfri tiden. Tiden var 45,41 til Josefine Bøg og Orkid Svens. Så er der startsignal til start nummer 1. Det er Anna Victoria Reilsby og Just Malone. Vi skal bede Signe Lundqvist Olesen om at holde sig klar. Thank you.